jeg kunne godt tænke mig lige at få ridset scenariet op her, som jeres bog, din bog handler om her. Altså det er jo luftkrigen under i Europa under et verdenskrig, i virkeligheden set fra Danmark, fordi meget af det foregik i luftrummet hen over Danmark, noget af det kom ned på jorden også, men i virkeligheden var det jo ikke primært Danmark, det handlede om. Det var, vil du ikke lige sådan sætte scenen for, hvad geostrategiske situation er? Det er set fra Danmark, men i høj grad set fra Storbritannien, fordi i virkeligheden, hvis man har et luftangreb, det er der jo talrige eksempler i bogen. Altså hvad man læser i de britiske rapporter, det afviger totalt fra, hvad man kan konstatere sket her i Danmark, som det fremgår af de danske arkiver. Så det er sådan set fra begge sider, man ser det. Men hvis man kort skal opsummere, hvordan det forløb hen over Danmark, så var Danmark i brandpunktet i april maj 1940 under det tyske Norges felttog. Fordi der var fronterne ikke åbent sydpå. Det var heroppe, det foregik, efter man havde haft den der forlorne krig, så kom der gang i tingene. Og der var Danmark i brandpunktet via sin position mellem Tyskland og det strategisk vigtige Norge. Fra omkring 1942, meget kort sagt, så det drejer sig om i Danmark, det var, at Danmark blev inddraget i forsvaret af selve Tyskland. Man blev underlagt luftflotte af Reich, men oprettede et natjægerforsvar her, og der drejede det sig så om at forhindre de britiske angreb på tyske byer. Og det slog også igennem her i Danmark. Så mod slutningen af krigen, der fik man den samme situation som i begyndelsen af krigen, at Danmark kom i brandpunktet via sin placering mellem Tyskland og det strategisk vigtige Norge. Det er sådan meget kort fortalt. Så er der bare en hel masse ting der imellem. Jeg tænker faktisk, at der er noget af det, som er det mest interessante og tankevækkende, og også i virkeligheden omtalen af et af de bombeangreb, som faktisk ikke blev til noget. Der sker det, at Montgomerys tropper rykker nordpå, altså landtropperne, og han sætter stor pris på at have den totale luftoverlegenhed. De strategiske luftstyrker, både de amerikanske og de britiske, de udfører i stigende omfang taktiske opgaver, fordi der er ikke flere strategiske mål at bombe. Så man udfører angreb til støtte for de fremrykkende tropper. Og der beslutter man sig så for, at det er så de amerikanske bombefly, og vi taler store mængder, de er oppe i 600-800 bombefly, eksporteret af lige så mange jagerfly. Ja, det er B-17 og B-17 og firmotors bombefly. Ja, B-17 og B-24, tror jeg det er. De skal så udslette 6 flyvepladser i Danmark, simpelthen fordi man er bange for, at luftwaffe fra de flyvepladser skal kunne operere mod de fremrykkende tropper. Man flyver mod den jyske vestkyst, men lige før den jyske vestkyst vender man om på grund af dårlig sigtbarhed over Danmark. Danmark blev betragtet som en nation, hvor man ikke bare skulle bombe på mål og få. Man skulle kunne identificere målene visuelt. Ja. Havde man været over Tyskland, så har man bare bumpet på radar-navigationen. Men her skulle man altså kunne identificere målet visuelt, og det kunne man ikke, så vendte man om og fløj tilbage. Nu for at tage noget af det, der er nyt i forhold til Tobins værke. Der regnede vi med, på grund af de almindelige prioriteringer, at det var Castro, en af de 6 flyvepladser. De viste sig faktisk at være forkert. Det var Beltringe, der var den 6. flyveplads, altså på Sjælland. Eller skulle på Fyn. Ja. Og det er næsten helt sødt, Claus Riffbjerg, han har jo fået det helt travme over, at han måske var blevet slået ihjel af den angrebet på Castro. Det viste sig så helt grundløst, at han har fået det travme. Men det var altså Beltringe. Det er så noget af det nye, der er kommet med i bogen her. Også nyt i den forbindelse er, at man faktisk også vil udføre angrebet den 3. april, altså dagen efter, og igen det angreb forhindrer det dårligt vejr. Så der må man altså sige, at gråvejr i Danmark, det er generelt noget, der er skidt, men i det her tilfælde, der har de faktisk reddet landet fra en katastrofe for nu at arbejde i dine termer. Ja, det er jo voldsomt, det er 700 fly, det er faktisk, du skriver i bogen, at det er flere end mod Dresden. Ja. Og sagen er jo bare, at en ting er bombeangreb, det kunne være, hvad det var. At de måske kunne have ramt nogenlunde præcis, men de der 6-800 eskortejagere, hvis de havde ageret, som man plejede at gøre i den situation, så ville de have spredt ud over stort set hele Danmark og skudt på alt, hvad der bevægede sig. Det kan vi se i sådan i den lille målestok ved et andet amerikansk angreb i august 44 på Esbjerg flyveplads, hvor en mindre del af en større bombestyrke ikke har kunnet bombe sit egentlige mål ved Berlin. Og så tager man den target of opportunity, og det er jo så Esbjerg flyveplads. Det er jo en lille styrke. Men der er der så en del af eskortestyrken, der er med os. De spreder sig ud over hele Vestjylland. De skyder på alle de peste, hvor de fodboldspillere, tog osv.
Og man har også en episode i januar 45, hvor amerikanske eskorte her helt ved på tog, hvor der er det der for 50 mennesker, der bliver skrevet ihjel. Danskere, altså ikke. Og vi har så set hen i starten af april 45, var Luftwaffe reelt en trussel? Altså, de havde nærmest ikke noget brændstof tilbage? Nej, de havde ikke noget brændstof. Hvad frygtede de? Var det jetfly eller hvad? Ja, det frygtede man, ved du. Der er jo i krig en frygtelig energi. Man opbygger store styrker, og de skal skulle bruges. Og når de er til rådighed, så skal de bruges. Og hvad er målene for nuværende? Det er det, så bliver de smidt ind der. Vi ser jo det samme den 3. og 4. maj 45, altså helt frem til i hvert fald delkapitulationen her i Danmark, på Vesttyskland og Holland, hvor man jo simpelthen kaster alle jægerstyrker ind i angreb på skibsfart. Ja. Fordi man om morgenen den 3. maj har konstateret i Lübeckerbugten, der er en stor stil evakuering af tyske skibe nordpå. Okay, de skal måske danne en stronghold i Norge. De angriber med alt, hvad de har. Alt, hvad der flyder. Og det betyder også særdeles omfattende angreb i de indre danske farvande. Og det var utallige mennesker, der blev slået ihjel, også her i danske farvande. Den 3. og den 4. maj 45. Det er slutspillet i Østersøen, op mod befrielsen. Der kan man virkelig mærke den der sådan, kaos, der opstår i de bare et eksempel, faser. Ikke? Altså alle de evakuerede fanger fra KZ-lejren i Nøjengamme. De sidder ude på tre skibe i Lübeckerbugten ude fra Neustadt. De bliver sænket af britiske jægerbomber ved et dagangreb. Det er 7.000 mennesker, der går til der. Og det eneste, der forhindrer, at der var danske fanger ombord, for det var jo, at de lige var blevet evakueret på de hvide busser. Så der er mange vis ikke? Noget af det, som jo er meget velkendt i vores fælles erindring om besættelsesårene, det er jo Shellhuset, selvfølgelig, og tragedien med den franske skole. Det er jo også beskrevet i bogen her. Men er der også nogle, hvad skal vi sige, nu har du nævnt noget af det her, men er der andre ukendte tragedier mere, som er beskrevet i bogen her? Er der nogle sådan særlige historier, som har berørt noget i dig, som du har taget med? Der er masser af små tragedier, for ikke at sige absurditeter. Altså, en engelsk jæger, S. angriber, han har været på et togt over Danmark, han skulle skyde tyske jæger, fordi han ikke kunne finde nogen, så er der gas. Der er gas i ham, ikke? Der er opbygget lidt eller andet. Og der kommer en tysk statsvogn, rapporterer han, da han kommer hjem. Hvad er det? Det er en taxavogn, man får fyldt, ikke? Som så må lade livet på den konto. Sådan er der jo masser af eksempler. Et bryllupsselskab, ikke? Der går til også. Men når man læser de britiske rapporter, og de kom hjem, de her folk, det var det, jeg sagde, at man ser det fra to synsvinkler. Jamen så er det en tysk statsbil, det er en militær kolonne, det er et godstog, hvor det i virkeligheden er et passagertog osv. Så der er mange små tragedier inden. Ja, men det synes jeg også er noget af det, der er virkelig interessant i bogen, at man får et godt indblik i den her, man kalder the fog of war, ja. Altså den her krigstog, hvor som du også fortæller her, de her menneskelige faktorer, såsom adrenalinkick og forventningsglæde, men det er med forventningsopbygning, at nu er vi på vej ud, og vi misser vores primære mål, vi skyder på noget andet, i stedet for at krig er logiens og forudsigelighedens sammenbrud. Det kommer virkelig godt til udtryk i bogen her. Noget, som jeg også har blivet mærket, det er, at du skriver i foråret til den nye udgave her omkring, hvad der er kommet af den nye litteratur siden den første udgave af bogen her. Og der nævner du den tyske forfatter Jørgen Friedrichs bog, Der brændte. Som du virkelig skriver, kommer ikke med sådan en afgørende ny faktuel viden, men alligevel flyttet forskningen ind i et nyt paradigme, om man så må sige, i forhold til, fordi man begyndte for alvor at tage hele den etiske og moralske dimension om. Er det i orden at bombe tyske byer? Altså, sagen er jo, at helt fra mellemkrigstiden, faktisk, det kan føres helt tilbage til 1. verdenskrig, det skriver også et kapitel om, der bliver det britiske bombevåben, luftvåben, det bygget op til, at man skal nedbryde fjendens nation, og det er i det her tilfælde Tyskland. Og det skal man først og fremmest gøre ved at angribe fjendens neutral, for det er en eufemisme for befolkningen. Man skal simpelthen smadre arbejdskraften og dens beboelse, så den ikke kan producere til krigen. Ja. Det er faktisk det, der er målet for de britiske luftangreb. Og gør livet så surt for befolkningen? Ja, simpelthen svige de tyske byer. Der måtte være tilbage til. Ja, svige de tyske byer af simpelthen. Og nu forudsætter man jo altid, at fjenden har en lavere moral end en selv. Så altså den mekanisme, at britterne så under Blitzen mod London, det er, at folk stod sammen og sagde, nej, nu skal jeg fandme, det kan, og så videre.
den forudsætter, at man kan slet ikke hos fjenden, fordi de har jo lavere bevidsthedsniveau, i hvert fald moralsk niveau. Men den kom jo også til funktion i Tyskland. Den opbyggede jo had, simpelthen. Men man kan jo ikke underkende, at den der totale systematiske smadring af de tyske byer, den fik jo også en militær effekt. Det er klart, det gjorde. Ja. Der er i hvert fald i bomber over Danmark et stærkt vidnesbyrd om krigens forløb og konsekvenser og hvad angår de vestallierede bombeangreb og luftangreb og set fra Danmark. Det er en super spændende bog. Tak for nu.